Hej. Det vil være lidt tid siden, jeg har formidlet et lille oliebudskab. Men det fik jeg lyst til nu. Og det, det oliekort, jeg trak, det var Lavendel. Så jeg sidder her med, med Lavendel, og har til lige taget mig en lille snak med den. Og øhm, det, den ville sige til mig, det var især sætningen: Sig nu, hvad du vil have. Altså give udtryk for. Ja, udtryk dig, var nogle ord, der kom. Og og især det her med at give udtryk for, hvad du vil have. Øh, og det. Jeg ved ikke, om du kender det, men, øh, men for mig er det en udfordring. Jeg kan meget bedre mærke, hvad jeg ikke vil have. Og det kan meget bedre få et fokus hos mig, at jeg vil ikke have det. Og jeg kan ikke lide det. Jeg synes, det er ubehageligt. Og ikke, at jeg sådan går og brokker mig, men, men snakken inde i mig er også. Øh, meget mere fokuseret på, at det jeg ikke vil have. <laughs> øhm, og jeg har også svært ved, hvis andre spørger, hvad vil du egentlig, Anja? Så kan jeg ikke altid mærke, hvad jeg selv vil. Eller hvis jeg kan mærke det, så kan det være, at jeg ikke rigtig tror, at andre vil være lidt bange for deres reaktion. Eller ikke sikker på, at de vil det samme, og vil de så blive sure eller skuffede. Eller... Øhm, så det her med virkelig at give udtryk for, hvad jeg vil have, det, det er altid en udfordring for mig. Og det var det, var det Lavendel jeg lige ville minde mig om at jeg skal huske at give udtryk for det, jeg faktisk gerne vil have. Øhm, og har mærket helt sådan en. Øhm, hvis jeg sådan skulle tegne det, tror jeg, så ville jeg tegne et eller andet, der sådan kom op her ved halsen. Øhm, og Lavendel, den er jo også olien for kommunikation, så øh, så det er ikke så, så underligt, at det lige var det tema, der kom op her. Men øhm, ja, jeg fik lyst til at dele det med dig, fordi det er, det er nok noget, vi alle sammen kan bruge. Der er også nogen, der er rigtig gode til det, så, øh, men så kan det jo være, at du, der er noget andet, du skal have sagt, eller noget, du har brug for at få givet udtryk for. Øh, det kan jo også være, at der er noget sårbart nogle gange i at, at sige sige ting, øh, Ja, hvad det nu kan være. Men øh, men i hvert fald var det ord, der kom, det var udtryk dig, og især sig, hvad du vil have. Øh, i den betydning, at i stedet for hele tiden at sige, hvad du ikke vil have, så husk nu at få sagt det, du gerne vil, og det, du vil have. Så den opfordring er hermed givet videre fra Lavendelolien. Jeg håber, du har det dejligt derude, og vi ses snart igen.